Nogle mennesker vokser op og bruger mange år på at finde deres kald i livet. Andre ved det. De er nysgerrige og ønsker at skabe og forme verden. De er idérige og innovative og ser mulighederne lige meget, hvor de er i deres liv. Og de vil gå langt for at gennemføre og fuldføre, hvad end de rører ved. Og de uddanner sig for at få den viden, der skal til, for at de kan komme i mål. Vi har valgt at give plads til de kreative og nytænkende, og giver dem de rigtige rammer til at udfolde drømmen om at udforske og bygge fremtiden. Let's electrify together.